Nej, vent lige, hvad skal der i? Det finder vi ud af. Spørg. Hvad er det? This is spørg Gustav. Ja. Og i dag vil jeg teste, hvordan det vil se ud, hvis jeg laver en klam drik, og hvordan det vil påvirke mig. Starter vi med. Det her glas. Vil du drikke det op? Okay, så vil jeg vælge den her i en klam drik. Kaster du op? Fuck, det smager godt. Satan. Kaster du op? Ja. Ej, det skal jeg ikke hjem. Nej. Fuck. Gør det ind over væsken, hvis du skal kaste. Jeg skal noget. Ja, så er vi tilbage. Jeg er kameramand her i Spørg Gustav. Han fik lidt brækfornemmelse. Han kastede faktisk også op. Det var ret klamt. Ja. Du er klam.